Nej, det er den anden sidste, vi spillede. Meget fik dem at score. 26-2. Døde du lige i starten på... Jeg døde de 2 første gange, så jeg døde resten. Jamen, det er også den, jeg er fat i. Så er det til på den start. Den larmer godt nok vildt, mand. Men den owner. Spørgsmålet, det vi sidder og snakker nu, Signe. Jamen det kan man jo altid gå ind og fjerne, tror jeg. Det kan man altid se. Den virker så præcis, den dem tager der. Nå, ja, du synes den er præcis? Når den ikke præcis, synes jeg flere gange, hvor du skyder rimelig tæt hold, og så dør det ikke ved de første par skud alligevel. Nå ja. Det kan også bare være mig, der ikke altså sådan styresigter altid. Nok. Der er også en gang, hvor jeg er mega heldig, så rammer jeg lige på det sidste skud. Nogle gange nogle rimelig vilde kameraer på nogle af de våben, der Ja. så samler op. Men der er en, hvor det er det der graffiti noget, den kan jeg godt lide. Det kan mig. På A94'eren. Ja, ja. 94'eren, der er sådan en graffiti. Når du har spolet frem i den, eller hvad? Eller start? Nå, jeg har også været til den. Jeg har lige samlet den der op.
mellem nogle våben, man ellers se. Ja, jeg får mange forskellige våben op, ikke? Jo. Men det er jo klart, at de rører rimelig hurtigt. Sådan nogle skud der. Så. Men jeg vil bare gerne have hele tiden nogle nye, så man har noget, man kan dræbe nogen med, uden man fejler. Jeg når at få 5 kills mere inden på min skærm inden det slutter på min skærm. Ja, det kan jeg også godt. Vender mig lige, ser ham og skyder. Det er fantastisk, man. Jeg kan godt lide også KD'en.